Jeg sidder og stiger på mit klassebillede. Du sidder i midten. Og det var dig, der fik lov at holde skiltet. Fik lov at holde skiltet, baby. Jeg går kun efter dig, når vi leger fangeleg. Så hvorfor er det bare så svært for mig at sige til dig? Du er den pæneste pige i klassen. Du sidder forrest i rækken ved vinduespladsen. Og du kan kigge ned i skolegården. Du er pænere end Louise og Rikke. Du kan samle mig. Så sæt kryds, ja. Lærer Hansen fandt et kærestebrev, kunne se håndskriften, den var min. Det var og tvang mig til at læse det hele højt i klassens team. Samme dag skød Nick fra 10. højder, den ramte mig lige i smasken. Lige da jeg stod og snakkede med den pæneste pige i klasse. Var du den pæneste pige i min klasse? Du den pæneste pige i klasse. Du sidder forrest i rækken ved vinduespladsen. Og du kan kigge ned i skolegården. Du er pænere end Louise og Rikke. Trække din cykel og bære din taske. For du er den pæneste pige i min klasse. Jeg vil kysse dig med tungen, hvis du giver mig lov. Men hvis du siger det til de andre, så bliver jeg flov. Du siger jeg er barnlig, men du leger selv med Barbie. Jeg kan lide rap, du hører R&B. Jeg øvede på at sige du er min engel. Pludselig stod du foran mig ned ved cykelskuret. Du smilede til mig, og jeg smilede tilbage. Så blinkede jeg til dig, og du blinkede tilbage. Så vinkede du til mig, og jeg vinkede tilbage. Du rakte tung af mig, og jeg piftede dig. Du rettede på dit hår, og jeg gav dig en trælår. Så gav jeg dig en krammer, og du gav mig en lammer. Jeg gav dig kærestebrevet, men du satte kryds i nær. For du havde en hest derhjemme, der ventede på dig. For du er den grimmeste pige i klassen. Du er den grimmeste i hele klassen. Og jeg stjæler din stol ved vinduespladsen. Så jeg kan kigge ned i skolegården. Jeg vil hellere have Louise og Rikke. For de er meget pænere. Så tør at findes hjem med dig. Hjem til din rideskole og din krække. Så tør at findes hjem med dig. Så tager jeg hjem til Louise og Rikke. Yeah, yeah.